Komikere, der går ind i politik, er ikke længere noget særsyn. Herhjemme har vi set Jakob Haugaard blive valgt ind i Folketinget. Vi har set italienske Beppe Grillo. Og senest, naturligvis, Volodymyr Zelensky, der med stor succes har taget skridtet fra komiker, inden han blev Ukraines præsident. Vi skal tale meget mere om det her i Besserwisserne, men først så skal vi lige møde en mand fra Esbjerg. Den 79-årige tidligere statsminister Poul Nyrup Rasmussen, han har meget opmærksomt fulgt med, når komikere træder ind i politik. Og han er i gang med at lave en omvendt Zelensky. Komikken kan noget, som politik ikke kan. Hvor har jeg dog stået på talerstolen mange gange? Et tredje argument. Folk sidder der. Mange er vågne, bevares. Der er bare ikke nogen, der hører efter. Det er ikke et mål i sig selv at have orden i økonomien. Så er der alle de her komikere, der dukker op alle vejen. På scenerne, i fjernsynet, på Facebook. Og når jeg så ser al den opmærksomhed, de får, så kan jeg godt blive lidt misundelig. Folk elsker dem jo. Publikum elsker dem. Faktisk nærmest ligegyldigt, hvad de siger. Så det er fordi, jeg aldrig har optrådt i Guatemala. Jeg har jo så meget, jeg gerne vil sige. Og så tænker jeg på, hvis en komiker kan blive politiker, hvorfor kan vi så ikke gøre det omvendt? Hvorfor kan en politiker ikke blive komiker? Ligesom i politik skal man også med humor finde ud af, hvor man står. Og der må man jo prøve sig frem. Og så siger hun en adresse, hvor jeg tænker, det sagde du bare ikke. Så siger hun Ballerup Skovlund. Sagde hun det? Ja, og det er langt over. Hvad havde du gjort i den situation? Jeg havde sagt, hvor mange parter har du? Ej, altså. Set med mine øjne, stuebrene, det bliver I aldrig. Danmark, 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 Danmark. Okay, Poul, er du klar? Ja, så klar. Okay, vi går fremad, jeg siger en masse ting, og så svarer du bare ja. Yeah. Ja. Yeah. Ja. Okay, perfekt. Kom. Åh, hvad sker der, dansker? Ja, hvad sker der, dansker? Hvad mener du med det? Altså... Nå, jeg mener, hvad sker der? Altså sådan, hvad sker der? Altså sådan, what's up? Ah, what's up? Ja, yeah, what's up? Ja, okay, jalla for gav, vi ses. Normalt, når jeg coacher folk i stand-up, så er det som regel unge mennesker, som har sådan lidt svært ved at høre sig selv snakke. Og det problem har vi jo ikke med Poul. Og bum faldt det ra, så faldt bruttonationalproduktet. Tak skal I have alle sammen. Det var en fantastisk aften. Tak, Poul. Vi går efter at ramme de perfekte 5 minutter. Ja. Hvor meget har jeg brugt? 2 timer og 27 minutter. Altså, Linda... Jeg hører forkerte tal. Mm. Så må vi tage den med sømanden og dyrtidsreguleringen helt ud. Ja. Vi tager lige noget frokost, Poul. Okay. Ja. Vi har altså lige haft frokost, men okay. En virkelig vigtig disciplin som komiker, det er jo at kunne improvisere, når man laver stand-up. Jeg tror, du skal gøre det, at du henvender dig til folk, og så spørger, hvor de kommer fra. Okay, hvor kommer I fra? Ja. Hvor kommer I fra? Ja. Og så lige bagefter, så laver du en klassisk kender I det joke, og så kører det ligesom. Okay. Og hvis de kommer fra Esbjerg, kender I det? Altså, at komme fra Esbjerg. Komik er ikke kun, hvad man siger. Det er også vigtigt, hvordan man siger det. For når vi ser os omkring i vores samfund, og det hænder jo for selv de bedste af os, hvad er det så, vi får øje på? Jeg ved det ikke. Four more years. Four more years. Kan vi ikke gøre det lidt bedre? Kan vi ikke gøre det lidt bedre? Nej, det kan vi ikke. Nej, det kan vi ikke. Kender I det? Altså, ja, og være fra Esbjerg. Og så sagde hun, kunne du ikke gøre det lidt bedre? Nej, nice, det kan jeg ikke. Og så kan jeg oplyse, det sagde hun altså også i går. Han skal prøve ikke at gøre det for indviklet. Guatemala.
Poul Nyrup Rasmussen er i gang med en omvendt Zelensky. Det er altså stærke sager, det her. Hvad siger panelet, Joachim? Jeg har ikke tid. Jeg har fået 5 minutter før Uffe Holm. Vi er simpelthen nødt til at smutte nu. Det, vi har lidt travlt, beklager. Ja. Der er open mic i næste store center. Sorry. Hans, så må vi jo tage hans enkelt. Ask, er du klar over, hvor fedt det er at tale for nogen, der gider at lytte til, hvad man siger? Det skulle du faktisk tage at prøve en dag. Okay. Ja, så ved jeg ikke. Guatemala? Hold da op, hva'? En statsmand og nu også komiker. Poul, skal vi ikke lige give Poul Nyrup Rasmussen en ekstra hånd? Han sidder derovre. Poul! Thank you.